Hej alle sammen, velkommen til vloggen. Så er vi kommet til LA. Vi er ved et område, der hedder Venice Beach. Og ja, vores hotel, det er faktisk lige herinde. Hvad var det, det hed? Det var Samson. Samson. Virkelig fedt sted. Lige ned til stranden. Alle de fede lokationer. Og den her kendte skaterbane, den ligger lige hernede faktisk. I dag har jeg tænkt mig at lave en 10.000 kalorie challenge. Og ja, det bliver sådan lidt blandet med McDonald's og alt muligt. Jeg har lige startet med en god, solid morgenmad. Det jeg viser der, den spiser jeg lige gang to. Så jeg har i hvert fald fået 1.000 kalorier der. Men nu har vi tænkt os at tage sådan en her bird. Og så ellers bare køre ned til Santa Monica Pier, som ligger sådan lidt længere hernede af. Også det rigtig legendariske sted, så lad os komme i gang med vloggen. Ses, Ronnie! Juhu! Man ligner en chef på. Og der er syv bremser på. Og lige se den vane der. Det er sgu da sådan en, vi skal have. Og så bare lige sådan en her bag på vanen der, og så ellers bare derudad. Vi ses. Det er svært at styre med en hånd på. Kan man ikke? Fuck, det er drengøj, det her. Hvad siger du? Er det min nye cap? Santa Monica Pier? Den tager vi. Er vi klar til, at vi får den helt store spot om nu? Skal vi lige se, hvordan det går her på turen her? Se, hvad han siger. Bliver jeg en rig vlogger? You may have heard this, but Zoltar is here to tell you you can believe it. Age is simply a matter of mind. If you don't mind, then my friend, it doesn't matter. So go on, be carefree like a little baby. But first, give Zoltar a little money, and I will give you a fortune. Ah, han får sgu ikke flere penge nu. Nej, det gider vi ikke. Jeg har lige krise nu. Jeg kan godt mærke, at vores jetlag den er slået godt igennem. Den er 6:15 i Danmark, og ja, her der er den altså kun 9:30, men vi har været oppe i hvad? Sådan noget, vi stod op klokken 5 i morges. Ja, og vi vågnede 3:30. Vi vågnede 3:30, og der var bare frisk. Jeg tænkte bare, nu skal vi i gang. Og der var ingen steder, der var åbne, fordi vi var sygt sultne og sådan noget. Vi ville godt have noget morgenmad. Men ja, sådan er det. Det er første dag, der skal man lige over det her jetlag. Men vi sidder herude på spidsen af Santa Monica Pier, og der kan man gå helt ud på molen. Og det her det er faktisk den sidste mole, man kan komme ud på, og der ligger sådan lidt restauranter. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Vi nyder bare lige at sidde lidt og slappe lidt af. Og sådan. Ja, jeg sidder sådan og tænker over alle de der serier, man har siddet og set igennem årene. Det har sådan udspillet sig på de her strande her. Så ja, det er en speciel følelse at være her. Det er lidt specielt, for man føler faktisk, man har været her før, til trods for, at det er min første gang i LA. Så har vi taget en Uber, og vi er på vej ind til LA Downtown. Vi skal ind og ja, vi skal have noget mad snart. Som sagt, så laver jeg en 10.000 kalorier challenge i dag, så ja, jeg skal til at fyre noget mad afsted. Vi fyrer en kæmpe frokost afsted. Jeg regner med at lige at fyre 5.000 kalorier af. Prøve at bestille en masse menuer, og ja, så skal vi ind og se Walk of Fame, og ellers så skal jeg bare opleve Downtown, for jeg har slet ikke set LA byen nu, så det glæder mig rigtig meget til. Så er vi kommet til LA Downtown. Walk of Fame ligger lige herover, og nu skal vi i gang med den her 10.000 kalorie challenge. Jeg har lige nogle kalorier indhentet. Jeg har cirka spist 2.000 nu. Jeg har spist lidt snacks, og så spiste jeg en god morgenmad på cirka 1.000 kalorier. Hvad er du klar til noget mac? Øj, det bliver godt. Det bliver godt. Vi har faktisk været inde og kigge på deres hjemmeside, og der kan man se, hvad der er mange kalorier, der er i de forskellige ting. Og der er altså nogle burger derinde, der er rimelig heftige, så dem skal vi ind og prøve. Okay, det er virkelig nemt at overspise i USA. Nu har jeg bestilt vold meget. Jeg har bestilt for 5.000 kalorier. Man kan se alle sammen her de forskellige menuer, hvor mange kalorier der er i. Og prisen, det er sygt smart. Så lad os få det ud her. Nå venner, prøv at se her. 2 McFlurry. Så er der sådan nogle apple pie her. Dem har jeg også smagt i Egypten, de er sygt gode. Så er der nogle pomfritter. Hvad var det, den hed, den her? Det var smoked eller andet barbecue. Ja, smoked barbecue. Og så er der en double quarter pounder. Så er der selvfølgelig noget solvand til. Okay, hvis jeg spiser det her, så har jeg spist 7.000 kalorier i dag, og ja, der er ligesom sagt, der er som sagt 5.000 kalorier her, så skal jeg kun spise 3.000 kalorier i aften, og så er jeg sgu done. Jeg har stadig en halv burger tilbage, en til McFlurry, og så en halv sodavand. Jeg kan ikke mere. Jeg har i hvert fald spist 3.000 kalorier. Klokken den er også kun 12:30, så jeg har faktisk god tid til at færdiggøre de sidste. Ej. De
de sidste 5.000 kalorier. Det må blive senere på dagen. Der er masser af timer nu. Så er der jo lige actionhelten over alle actionhelte. Ja, god gammel Tom. God gammel Tom Cruise, mand. Fandme mange legender her, hva'? Er det os, der lige kommer på ned i stenene en dag? Good run. Anne Møller. Som I nok ved, så har comedy betydet rigtig, rigtig meget for mig i rigtig, rigtig mange år. Og da jeg startede med YouTube, der lavede jeg Runny Comedy. Og en af grundene til, at jeg startede den kanal i sin tid, det var, fordi jeg var så glad for comedy-film. Og en af de helt store legender, som jeg har set rigtig, rigtig meget og har inspireret mig til at lave satire igennem årene, det er ham her. Ingen ringer end Eddie Murphy. Simpelthen en sand legende. Jeg synes, han er en af de sjoveste komikere igennem tiden, så det er rigtig, rigtig fedt at stå her med hans mærke. Puha, nu kan jeg virkelig mærke, hvordan den her McDonald's-mad den påvirker min krop. Jeg er virkelig faldet sådan energiniveau og fået sådan hjertebanken og blevet totalt træt. Det er virkelig ikke sundt at gøre sådan noget her ofte. Det viser lidt om, hvor usundt sådan noget mad er. Og det er selvfølgelig ikke noget, man skal spise for meget af. Det gør jeg egentlig heller ikke. Men jeg synes alligevel ikke skulle snydes for en challenge herovre i USA. Endnu en legende fod. Hvad siger du? Nicolas Cage. Så er vi kommet tilbage til Venice Beach, og prøv at se, nu er det altså blevet godt vejr igen. Det var egentlig det vejr, de også havde lovet, og ja, vores hotel ligger lige herovre, same sådan. Så hvad skal der ske i food? Hvad skal vi lave nu? Vi skal have noget energidrik. Vi er virkelig flade, vi er virkelig trætte begge to. Vi kan godt mærke, at vi er virkelig hårdt ramt nu af jetlag. Men jeg tror, det vigtigste er, at vi ikke ligger os op på værelset nu, fordi så falder vi simpelthen bare i søvn. Og så kan vi ikke sove nat. Så jeg tænker, at lige i går, der ankom vi jo hernede til Venice Beach, men nu er der et helt andet liv, der er kommet rigtig, rigtig mange mennesker, og den her kendte skatepark, den ligger hernede, den kunne jeg rigtig godt tænke mig at lave nogle fede billeder af, så den tænker jeg faktisk, at vi tager ned nu, og så får I lige nogle lækre billeder dernede fra. Så fik jeg filmet lidt her ved skateparken, og ej, det var så fedt at få lov at skyde med sin crane her. Jeg snakkede med mange af skaterne, så mange af de optagelser, I så, der faktisk var hen og snakke med dem og spurgte, om jeg må lave lidt tricks og sådan noget, og planlægge lidt skuden og sådan noget. Det er sådan noget, jeg kan godt lide at lave på min kanal, lave noget visuelt lækker til jer. Så jeg håber, I nød det. Så er det gået hen og blevet aftentid, den er 8 eller sådan noget. Vi har fået redigeret lidt, og footet har ligget og sovet lidt, han har lavet noget timelapse. Og ja, jeg må indrømme, jeg kan simpelthen ikke spise mere. Klokken den er 8 nu, og jeg er ikke engang sulten overhovedet. Altså ikke engang det mindste. Den der McDonald's-tur, der var, fik jeg simpelthen alt for meget mad. Så jeg må erkende, jeg giver op på den her 10.000 kalorier challenge. Så men ja, i morgen, der skal vi til Las Vegas. Jeg sagde ellers i den første vlog, at vi ikke tog til Las Vegas, men vi har ændret planen, fordi der er lidt for langt at køre til Grand Canyon, som vi ellers har snakket om, vi ville. Der er 6 timer, og til Las Vegas der er der altså kun 4 timer, så det er lidt nemmere at komme dertil. Så det er det, vi gør i morgen. Vi kører til Las Vegas. Resten af den her tur, der kommer vi til at køre den her autocamper. Der er en forskellige steder, vi skal se. Vi skal blandt andet, også Grand Canyon og Death Valley og sådan noget. Og så ender vi i San Francisco, hvor vi skal aflevere den her autocamper. Så ja, det bliver nogle fede dage. Det er nu, at det er nu USA-turen den virkelig kommer til at starte. Så jeg håber, I vil følge med i de her vlogs, fordi ja, det er nu, de bliver rigtig fede. Husk at subscribe. Vi rammer snart de her 40.000 på kanalen. Så kommer jeg til at spise det her sindssygt stærke slik sammen med footet. Det kunne være vanvittigt, specielt hvis vi kunne lave det hernede et eller andet vanvittigt sted. Vi laver sgu det ud i Death Valley der. 650 subs eller sådan noget, så er vi der. Jeg håber, I nåede dagens vlog. Vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej!